Har du nogensinde stået over din toiletbørste og virkelig frygtet de næste 10 minutter? Og tænkt, der må være en bedre måde at gøre dette på, som ikke indebærer at brække ryggen eller røre ved det af klamsnavs? Sådan havde jeg det førhen faktisk værre, fordi jeg har nogle ledproblemer, så skrubbe på hænder og knæ var altid smertefuldt. Men der er ingen andre til at gøre det, og jeg kunne ikke holde ud at sidde på et beskidt toilet, indtil jeg opdagede dette magiske lille trick, der bogstaveligt talt renser mit toilet, mens jeg ser tv, uden at jeg nogensinde skal løfte en finger igen. Og helt ærligt, jeg skal til at vise dig, lyder for godt til at være sandt, men det ændrede hele min rengøringsrutine fuldstændigt for evigt. Du forstår, jeg var mester i at bruge timer på at skrubbe kalk og rustpletter, bekæmpe pinlige og vedvarende lugte med luftfriskere, der simpelthen ikke virkede, og havde den stærke kemiske lugt, der gjorde rengøringen til den pligt, jeg frygtede allermest. Men før jeg fortæller dig præcis, hvordan jeg holdt op med at gøre alt det, jeg er nødt til at fortælle dig, at der lige nu er et tidsbegrænset tilbud på denne utrolige løsning, som er USA's bedst bedømte toiletter med op til 70% rabat. Og jeg har lagt et direkte link til denne kampagne lige i beskrivelsen, så hvis du også vil springe skrubberiet over, skal du måske gribe den rabat nu, før de løber tør for lager igen, hvilket ser ud til at ske ofte, fordi der er så stor efterspørgsel. Så hvordan gjorde jeg det? Jeg fandt Fiskline. Det er ikke bare endnu et rengøringsmiddel, det er dette superkraftige skummende pulver, der ubesværet klarer det beskidte arbejde for dig, så du med 0 indsats kan holde dit toilet pletfrit. Her er hele den magiske opskrift. Du hælder bare en spiseskefuld af dette koncentrerede pulver i, og det skaber øjeblikkeligt denne kraftige dybdeskummende virkning med millioner af kraftige, skrubbende bobler, der trænger dybt ind i hvert et hjørne, hver en sprikke, og opløser 100% af de genstridige pletter, snavs, kalk og rust på bare 20 minutter, mens du gør ting, du rent faktisk nyder. Det bedste er, hvad der er i det, eller rettere, hvad der ikke er. Det bruger denne avancerede overfladeaktiv skrubbeteknologi, men er fremstillet med ikke-giftige, hudvenlige ingredienser, der er omhyggeligt lavet til at være skånsomme over for din familie og fuldstændig sikre for septiktanke og rørsystemer, så du har fuldkommen ro i sindet. Mens du venter de 20 minutter, dræber dette skum også 99,9% af de lugtfremkaldende bakterier og kim, neutraliserer ubehagelige lugte fuldstændigt og efterlader denne fantastiske, langvarige, friske og rene duft. Efter de 20 minutter har Fiskline allerede gjort alt det beskidte arbejde for dig, så alt, hvad du skal gøre, er skylle ud. Det er det hele. Et skinnende, hygiejnisk rent toilet hver gang uden besvær. Det renser faktisk sig selv. Det genopretter dit toilet til at være rent som nyt, og det har endda fjernet lugte, som en luftfrisker ikke kunne klare. Jeg har ikke rørt en skrubbebørste i ugevis, og mine led takker mig. Og hør lige her, denne alsidige rengøringskraftkagel er effektiv, besparende og stopper ikke ved toiletter. Jeg bruger det overalt i mit hjem som skurecreme til mine badekar, vaske, fliser, bordplader og endda affaldskværnen. Det sparer mig for så meget dyrebar tid og penge, da jeg ikke behøver at købe flere dyre rengøringsmidler længere. Hvis du stadig rengør dit toilet på en hård måde, på hænder og knæ eller jonglerer med skrabe rengøringsprodukter med den klamme tanke om at røre ved snavset, spilder du din tid og energi. Fiskline blev kåret som det mest effektive toiletrensningsmiddel i 2025, og de tilbyder denne 30-dages penge tilbage garanti, så du kan købe med tillid og prøve det i dag helt risikofrit med hurtig levering. Hvis du ikke er tilfreds, får du fuld refusion uden at der stilles spørgsmål. Forvalg den måde, du gør rent på lige nu. Lageret bliver konstant udsolgt, fordi der er så stor efterspørgsel på dette tidsbegrænsede tilbud. Gå ikke glip af den massive rabat på 70%. Klik på det direkte link i beskrivelsen lige nu for at sikre dig tilbuddet. Stop med at skrubbe, og lad Fisklines magiske rengøringskraft revolutionere din rengøringsrutine.